I dag der skal nemlig pynt op til jul. Yay, det glæder mig til. Den anden, den er kaput. No. Nu skal I se, hvad planen var. Så tager vi også hjem. Han ligger derovre. Han er velkommen til skadet ind i fodboldkamp. Hej med jer, og hjertelig velkommen til Babakanalen, og velkommen til den her video. I dag er det lørdag, og som I kan se, så har jeg hverken makeup på, og ja, sat mit hår, vil jeg så sige, det har jeg, egentlig sat det op. Jeg har jakke på, skal til døren, og ja, jeg tænker, at jeg bare vil tage med i dag. I dag, der er det som sagt lørdag, og jeg har lavet 0 og niks indtil nu, eller det vil sige, jeg har lavet lidt, jeg har ryddet lidt op, og jeg har lige lavet et arbejde på computeren. Men jeg stod op kl. 11, fordi jeg virkelig trængte til at sove. Jeg har set en julefilm på sofaen, og så har jeg lige arbejdet lidt på sofaen, og så har jeg ikke lavet meget i dag. Klokken er 2 nu, og nu tænker jeg lige, at jeg vil komme en lille bitte smule i gang. I dag, der skal jeg nemlig pynte op til jul. Yay, det glæder jeg mig til. Og så skal jeg lige have gjort en lille smule rent. Badeværelset trængte til at blive gjort rent. Resten gjorde egentlig rent i går, og så skal jeg ud og aflevere en pakke. Så det vil jeg bare starte dagen ud med og aflevere en pakke. Jeg har lige en pakke fra Naked, der skal returneres. Med ting, jeg ikke lige kunne bruge alligevel, så det vil jeg lige løbe ned og gøre. Og så på vejen op igen, vil jeg gå ned og hente min kasse med julepynt nede i kælderen. Sådan, så jeg kan få pyntet op, fordi jeg ikke er hjemme en stor del af december. Så jeg tænkte, hvis jeg skal nå at sådan nyde noget julepynt i min lejlighed, så skal det være nu. Så det er planen for i dag. Så har jeg lige været i kælderen og hente den der. Det skulle være alt mit julepynt, tror jeg. Jeg kan ikke huske, at jeg lagde mere i en anden kasse sidste år. Men jeg tror, der er min julepynt, og så fik jeg lige handlet lidt. Det stod der. Og så er nede den her creepy kælder, som man bare skal op af, fordi den er sådan helt... Det har jeg vist jer før i en anden video, men nu vil jeg skynde mig op med det her. Nå, så tager vi også hjem. Og fandt mit julepynt. Nå, men jeg fik købt noget, eller jeg fik afleveret pakken, så fik jeg købt nogle blomster. Jeg købte sådan en julebuket ting, synes jeg det ligner. Den skal stå over i den vase derovre. Og så fik jeg lige købt lidt mælk. Eller sojamælk. Til kaffen. Og så fik jeg købt verdens bedste juleslik. De her juleskum julemænd. Det er bare de bedste. Så dem skulle jeg også have. Selvom jeg har købt masser af slik i USA. Men not enough. Nu skal jeg lige finde et sted at sætte jer, og så skal vi pakke det her julepynt ud. Se hvad der er, for jeg kan simpelthen ikke huske det. Fordi at, ja, for at det ikke skal være løgn, så det er jo faktisk... ja, så det er snart et år siden, at jeg blev single. Det her er den 8. december, som er... Vi har den... Det kan jeg ikke sige her. Vi har den 27. i dag. 27. november i dag, og den 8. december for et år siden, der blev single. Så jeg tror, jeg lige har noget for pyntet op, og så blev det hele lidt kaos, og så var jeg ikke rigtig hjemme. Jeg boede jo med mine forældre det meste af december sidste år, fordi jeg simpelthen havde behov for at være i nærheden af dem. Så jeg fik ikke rigtig sådan fejret jul alene, eller sådan, det var ikke alene, men ja, jeg fik ikke fejret jul i den lejlighed, jeg boede i sidste år. Det betyder altså, at jeg nu er det et år siden, jeg har boet her. Og jeg har ikke fået lavet en lejlighedstur nu, jeg ved det godt. Ja, bad me, I know. Men det betyder også bare, at jeg sidste år fik pakket alt ned sådan lidt i et rush. Og lige efter så skulle vi jo dele alting op, og ja, eller det var mit det meste, men vi skulle sådan pakke alt ned. Så det var sådan lidt nogle turbulente måneder sidste år. Det var også der, vi kom hjem der 2. november, og alt var kaos. Vi havde jo et sted at bo, og ham der boede i vores lejlighed flyttede først ud til december, så vi kom jo først ind i december, og alle de der ting. Så med det sagt, så vil jeg bare sige, at vi skal finde ud af, hvad jeg har af julepynt i den her boks her. Så jeg tror, det meste egentlig bare er julekugler og sådan noget, fordi sidste år var der ikke rigtig noget sted, sådan at vi kunne pynte op, fordi vi hverken havde vinduer eller noget. Og det har jeg jo nu, så jeg skal lige finde ud af, om jeg sådan kan vide, om jeg sådan kan hænge lyskæder op i rundt i vinduerne. Det kunne være hyggeligt. Jeg har jo så heller ikke nogen altan. Det havde jeg jo så sidste år, som jeg kunne pynte op. Eller pynte op, som jeg kunne putte lys på. Så det skal jeg lige finde ud af, hvad jeg gør i år. Men lad os pakke den her julepyntskasse ud og se, hvad der er der i. Og ja, jeg har allerede hørt mega meget julemusik i kor i dag. Hvis der er en holiday, hvad skulle jeg sige, en ferie eller sådan en tradition, jeg elsker, så er det jul. Fun fact, så skal jeg faktisk ud og rejse lige en jul, og planen var egentlig, at vi skulle ud og rejse hen over julen. Eller jeg var i hvert fald blevet inviteret til, at vi skulle rejse hen over juleaften. Men jeg sagde simpelthen, at jeg ikke ville med,
hvis vi rejser på juleaften, fordi at juleaften for mig skal være juleaften, som det plejer at være. Jeg boede på et tidspunkt i Miami, hvor jeg også fejrede jul, og det var fint nok, men det føltes bare ikke som jul. Så jul for mig, det er sammen med min familie herhjemme i Danmark med juletræ og julemad og julegaver og risalamande, som jeg ikke kan tåle, og hyggeligt. Sådan skal det bare være. Så derfor er jeg også sådan, har jeg nu sagt til mig selv, at nu må jeg godt begynde at høre julemusik og sådan noget, fordi man kan også godt blive træt af det. Jeg var lidt skeptisk over alt det, jeg startede her i starten af november og oktober. Det kan jeg ikke lide mig. Men nu er det 1. december på onsdag, og det første advent i morgen. Og derfor så må vi godt fejre jul. Jeg har allerede min adventskrans der. Jeg skal lige købe mig et lys. Også sådan et adventskalender. Nej, jeg har sådan et kalender. Oh, there is so much in here. Jeg mindste faktisk også sidste år, der købte jeg nødknækker sammen med Sille i København. Og Sille og jeg, vi skal faktisk til Berlin i næste weekend, hvor vi også skal på julemarkedet, hvis muligt. Så det skal nok blive nice. Nå, det første jeg finder, det er en træplade. Den var mit kalender adventslys på sidste år, tror jeg. For 2 år siden, jeg gik der ild i min adventskalenderlys, så der var høje flammer i min lejlighed. Det er fedt. We have Santa Claus! Kalehus, den er allerede, den hedder hele år. En julekæde. Den her. Det er et juletræ, den købte jeg sidste år. Den er mega cute. Her i har vi alle mine julekugler. Her har vi The Nutcracker. Oh, he is so pretty. Julestjerne til juletræet. Mere lys. Det har jeg rigtig meget af. Der er toppen til juletræet her. Så er planen. Nu ser vi, der stadig lysen her. No, it does not work anymore. Der skal lige nye batterier ind. Men planen er, at den ser sådan her ud. Og så skal der julelys, eller bare lys, ikke noget julelys, bare lige sige. Den er cute. Her er det julekugler. Jeg skal have købt mig et juletræ, og jeg ved ikke lige, hvor jeg skal købe det henne. Det må jeg lige finde ud af, men jeg skal bare have sådan en lille et, tænker jeg, igen. Det har jeg haft de sidste 2 år. Hvorfor ser jeg nu? Nu ser jeg lige, hvad jeg har her, om jeg bare lige kan få lidt jul ind, og så masser af lys, det giver ekstra julestemning. Og så en hel masse julekugler, så når juletræet kommer, så bliver det godt. Det skal vi ud og købe i morgen, tænker jeg. Det gør vi i morgen. I morgen skal vi hente juletræ. Nå, nu skal I se, hvad planen var. Fordi jeg har nemlig købt sådan en her til adventslys, og jeg skal lige købe sådan nogle dæmser, så de står lidt bedre fast. De står ikke så godt fast lige nu. Men tanken var nemlig, at der skal fyldes julekugler her. Jeg har lavet sådan en 1, 2, 3, 4 her, og så skal der julekugler i. Og det vil jeg lige se, om jeg kan vise lidt bedre. Kan vi se den nu? Vi kan godt se den nu. Okay. Den er sådan her. Og så tænker jeg, at jeg har både nogle sådan nogle lidt større, nogle helt små, og sådan noget glimtrende grænkogle. Så tænker jeg egentlig bare, at det er det, der sådan skal i. Og det er det. Se, nu er den fyldt godt op jo. Så skal der bare lige være plads til lysene. Så ser det altså nu sådan her ud. Og der er sådan noget, ja, sort halløj dernede. Og så er der lys her. Jeg tænker egentlig godt lidt, at man lige kunne fyre nogle flere i, sådan for at skjule. Ej, hvor er det fint. Nu skal vi lige have resten af det her ud, og så kan vi sjæppe efter en julepynt. Nå, så fik jeg lys i den ene her. Den anden, den er kaput. Den er gået i stykker. Jeg ved sgu ikke lige, hvor den der anden glas ting er, når det ligger inde i. Ja, så det er kun den her, der virker. Nu skal vi finde ud af, hvordan den skal op. Der hænger bare tøj på. Men den plejer at hænge den der hylde her. Så jeg tænker lidt, at det kunne den godt. Den har hængt ned her normalt. Nu hænger den noget tøj. Det skal der også ikke. Men det er bare fordi, det hænger lige over elevatoren. Elevatoren. Radiatoren. There we go. Der kommer den altså til at hænge. Det er sindssygt sjovt at se på kameraet. Det ligner bare sådan en lysende kugle. Det er det jo også. Men den skal altså hænge der. Så nu ruder det lidt igen, fordi jeg har lige ryddet op. Men jeg fik lys i den her også. Der skulle også bare lige skiftes batterier. Så den kan stå der. Det er sådan en lysende juletræ med grænkogler i. Videre ud over det er ikke kommet. Tada!
så er der kommet lys op. Altså, det kunne da godt være pænere. Men det er fandme hyggeligt. Jeg tænker, det er nok lys herinde. Skal jeg lige se, om jeg skal have en kæde med op et eller andet sted. Jeg har lidt ting for lys, og det har min mor, så jeg ved godt, hvor jeg har det fra. Så langt så godt. Nu mangler jeg lige nedknækkeren om to juletræer, så har jeg faktisk ikke mere julepynt. Og jeg har også lige ham her, jeg skal finde ud af, hvor jeg skal stå henne. Så kom der også noget lys op herinde i soveværelset. Der. Nej, se lige, hvor fint, hvor hyggeligt. Nu er det op der, men jeg mangler virkelig noget på badeværelset. Og mit badeværelse har selvfølgelig lys rundt om spejlet i forvejen. Men jeg tænkte egentlig, at jeg ville prøve at poppe en kæde i denne her. Men den kæde, jeg har, den skal have batterier, og jeg har ikke flere af de der batterier. Så det er jeg nødt til lige ud og købe. Nu tror jeg lige, at jeg spiser lige noget en rugbrød. Og så vil jeg hoppe i Rema, så man kan finde det. Min mor siger, at man kan finde det der. Men ud af det, så kom planten op her. Eller den der buket, jeg har købt. Halvdelen af den. Så har jeg fået den der hængt op. De kan hænge der. Og så fik vi jo lavet den der færdig. Og så har jeg lavet et lille sådan mini juletræse ting halløj her, som sidder sådan der med nogle snifnuk og noget på. Så er, hvad hedder det, rensdyret kommet op her. Og så er nødeknækkeren kommet op her i vinduet. Han står lige der. Så der er kommet lidt jul op, og så er der selvfølgelig lyset. Det er blevet søndag. Der skete lige noget i går, som gjorde, at jeg ikke lige fik gjort det, jeg skulle, eller det, jeg fik sagt til jer. Det, jeg sagde sidst, var, at jeg skulle i Rema og købe ind. Og det fik jeg også gjort, bare i Aarhus. Fordi at lige da jeg var stoppet, eller lige da jeg stoppede med at snakke her på kameraet, så ringede min mor. Fordi at min lillebror, han ligger derovre på Zoom. Han var kommet til skade i en fodboldkamp. Og har slået hovedet, og derfor så synes min mor, og synes jeg heller ikke, at han skulle sove alene, hvis nu det endte med at være lidt slemt for hovedet, og han havde fået hjernerystelse. Så derfor så var jeg nede og hente ham. Og hvordan har du det i dag? Jeg har det fint. Ja. Så vi gjorde det, det var fint, vi gjorde det, fordi så var vi jo sikre, men han har det heldigvis rigtig godt. Så no worries der. Så derfor så har du sovet heroppe i nat, og vi har set julefilm, og det var hyggeligt. Og så længe. Og nu skal jeg ud og finde juletræ. Nu skal han svinges ud og finde juletræ. Fordi det var ligesom min plan for i dag. Så det vil vi gøre lige om 5 minutter. Jeg fik købt noget i Rema i går. Jeg fandt ler i Føtex. Og så fik jeg købt et kalenderlys, som kan startes med at brændes af på onsdag. Og så mangler jeg stadig lige sådan nogle dimser til bunden af min stearinlys. Eller min lys på min adventsting, så den ikke vipper sådan. Så det skal vi lige ud og se, om vi kan finde juletræ og lidt ekstra ting og sager til det. Så vi skal i bilblomst. Og så tænker jeg, at vi kører tilbage derfra herhjem. Bare lige parkere dernede, så du lige kan hjælpe mig op med det der juletræ der. Og så kører vi hjem. Okay. Er det okay? Ja. Perfect. That's the plan. Så tager vi kameraet med i bilblomst. Jeg er hjem igen, og jeg fik kørt min lillebror hjem også. Vi kom lige op med juletræet. Jeg kom nemlig til at shoppe lidt ekstra ud over det der juletræ. Jeg fandt noget mere julepynt. Der var mange mennesker derude, og de havde masser af julepynt. Jeg overvejede, om jeg skulle købe den her. Jeg lige set billeden af. En kæmpe nødeknækker. Eller det vil sige, det overvejede selvfølgelig ikke, fordi jeg har ikke plads til den, men den er fed. Men jeg fik købt et juletræ, så det står her. Det har lige været i gang med at tørre. Vi nåede lige hjem og smide det op. Så kunne lige stå her og tørre lidt, det stod nemlig udenfor. Og så fik jeg købt lidt andet, og det tænker jeg lige vise jer. Og så skal jeg have lavet min juledekoration bagefter. Jeg viste jer jo at købe lær i går. Men faktisk så købte jeg også noget julepynt i USA og på Black Friday. Og i USA der købte jeg den her. Se et kamera, som skal hænge på juletræet. Det er jo lige mig, det kunne ikke være anderledes. Og så købte jeg også 3 julekugler på Black Friday. Denne her i sådan en brunlig. Og denne her med sådan nogle juletræ på. Og denne her er sådan en sølvfarvet. Pretty. Nå,
jeg har det nemlig sådan, at jeg køber ikke sådan en mega mange julekugler. Jeg har købt lidt sådan de sidste par år, og det synes jeg er så hyggeligt, så ved jeg hvilke farver. Og så bliver det sådan lidt ny hver år. Og så var tanken, at jeg skulle lave min juleillusion på den her. Det skal jeg bruge til, og I så lyset tidligere. Det jeg så fik købt ud i Billig Blomst ud over juletræet, det var sådan nogle mini julekugler i sølv. Så fik jeg købt sådan nogle lidt større julekugler i sådan noget brunligt. I kan godt se, der er ikke meget rød over mig her til jul. Det sagde min mor også, da vi sine tingene. Så hun sådan, jamen hvor er det røde? Og så er jeg sådan, jeg behøver ikke være rød, fordi det er ikke flot. Eller jo, det er hyggeligt, men der er ikke noget i min lejlighed, der er rød. Så det bliver dem her, og jeg tænker, at de her nemlig skal på juledekorationen. Jeg tænker, at de her to farver, de sådan er ret pæne sammen. Og så fik jeg købt noget bånd. Nogle flere af de her brune bare i små, så det er sådan to størrelser. Og så fik jeg købt sådan nogle kæmpe snifnuk, som jeg tænker, at jeg vil hænge op i min vindueskarm. Det håber jeg lidt, at det kan lade sig gøre. Der er lige sådan ting på, så de kan gå ind i den. Og så fik jeg min adventsgave af min mor. Det får jeg altid den første. Så får jeg ikke adventsgave ud over det, men lige den første før. Så var jeg lige netto. Der fandt jeg en julemand, eller en julenisse mere. Han var sød. Og så fandt jeg også lige et duftlys mere. Og en duftolie, som dufter af vanilje og jasmin, dufter seriøst godt. Jeg er kæmpe sørg for det her. Og så i Netto kan du få dem for 40 kroner. Så sådan et her for 40 kroner. Hvis du skal have sådan et her i H&M, så skal du hurtigt op og give 80. Og det samme for duftolien, den er jo ret stor. Og der skal du også tit op og give meget mere. Så køber jeg faktisk dem her i Netto, fordi det er rimelig cheap. Og så har min mor lige været i Neumünster. Hun har lige været i Neumünster og har købt nye sko til mig. Hun har købt Birkenstock sandaler, og de er med til dem jeg har, men dem jeg har er simpelthen så udtrådte og udgået, at ja, det, jeg trænger virkelig til på nye. De stank af sure ostepops tær, og ja, så trængte jeg simpelthen bare til a pair of new ones.